Hey guys, det er Steph, og velkommen til endnu en af de her sådan små rejse-vlogs. Nu gør sådan her vlogs, fordi at det er jo ikke en video, hvor jeg snakker ligesom normale vlogs, men det er egentlig bare en masse klip, som jeg har klippet sammen. Jeg har også lavet en fra min tur til Italien, som I kan klikke på lige heroppe, hvis I ikke allerede har set den. Men den her gang, der har jeg været en tur til Oslo. Og det har været sammen med min mor, hvor vi var på sådan en rock cruise med DFDS, hvor vi var inde og se Kim Larsen. Og jeg er ret kæmpe fan af Kim Larsen, så jeg synes, det var voldt fedt. Men jeg har altså filmet den her tur, klippet det hele sammen til endnu en video, som jeg håber, at I har lyst til at se med. Men lad os se på det. Det var så min tur til Oslo i Norge. Det var super, super lækkert. Vejret var helt vildt fantastisk. Så det var jo lækkert, lækkert. Men ja, jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide den her video. Hvis I har, husk at like den her video. Hvis I gerne vil se... Tag mig fra.
Hvis I gerne vil se flere vlogs, så kan I like den her video, eller skrive en kommentar, eller så kan I svare det op i det her infokort, som jeg har sat ind. Der kan I skrive ja eller nej, om I gerne vil se flere vlogs. Men jeg synes i hvert fald, det er super, super hyggeligt og sjovt at lave det her, så det håber jeg selvfølgelig også, at I synes. Men ellers så håber jeg selvfølgelig også bare, at du har lyst til at abonnere på kanalen, og husk at klikke på det der lille klokke ved siden af abonner-knappen, fordi så får I notifikationer, hver gang jeg lægger en ny video op, så I ikke misser nogen af dem. Så det er bare sådan en ekstra lille info til jer. Men ellers så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i næste video, og så må jeg have det sindssygt godt. Hej hej!